En notesbog i OneNote er indrettet på den måde, at øh, den har nogle, det man kalder sektioner heroppe i toppen, som fungerer meget som sådan nogle faneblade, man kender fra en traditionel notesbog. Øh, og hver fane kan så indeholde en række sider. Så her ser vi, her i venstre side, ser vi siderne, der er øh, i det her faneblad om vadehavet. Oversigten over siderne kan også finde på at være over i højre side af skærmen. Det kan man selv vælge, hvilken side det skal være i. Man kan selvfølgelig tilføje de her sektioner, de her faneblade ved at trykke på det her plus. For eksempel hvis man skal lave et nyt forløb. Så hvert forløb får sit eget faneblad. Og jeg har der også et faneblad med mit navn på, som jeg har beskyttet med en kode. Så det kan eleverne altså ikke se. Siderne her, ja det er typisk, øh, hvert modul har sin egen side, og øh, de sekvenser, som modulet indeholder, har så nogle undersider. Og man kan tilføje sider ved at øh, trykke tilføj side, eller man kan bruge det her lille plus. Og tilsvarende kan man styre niveauet af siderne ved at simpelthen hive fat i en side, og trække den til den ene eller den anden side. Altså trække den til højre eller venstre. Så jeg har en oversigt over modulet som, øh, som hovedsiden, og så har jeg nogle undersider med, med sekvenser. Man kan også styre de her indstillinger ved at højreklikke på en side, og så får man noget med hæv og opret og så videre og så videre. Øh. Så har vi jo et område med øh, det hvide her, og det er så der hvor man putter indhold i. Øh. Det kan være billeder, links, noget man tegner. Så det er ligesom arbejdsområdet for notesbogen. Og sidst, men ikke mindst, så kan man selvfølgelig skifte mellem de forskellige notesbøger. Heroppe på overskriften, der kan man vælge den notesbog, der nu passer til det hold, som man er i gang med. Så alt i alt arbejder jeg med sådan et hierarki, som du ser her, hvor notesbogen er for hvert hold, så har jeg nogle sektioner, de her faneblade, som er forløb. Og hvis jeg får mange forløb, for eksempel over tre år, så kan man putte dem sammen i det, man kalder forløbsgrupper. Hvert forløb indeholder nogle sider, eventuelt låste sider. Det er så modulerne og undersider som sekvenser i modulet. Og endelig kan der være under undersider.